Velkommen til TV Kronjylland, hvor vi har sat en gammel randerstreng i sofaen, nemlig Peter Elstrup. Velkommen til, Peter. Jo, tak. Bo. Peter, du er jo gammel randerstreng, kan man sige. Det må jeg indrømme. Ja. Født og opvokset i Randers. Ja, jeg er født og opvokset 20 km nord for Randers, men kom ind på at gå på gymnasiet og spille fodbold og også være træner i en menneskealder. Lad os lige prøve at tage din fodboldrejse. Som ung mand, hvor det bragte dig til. Du fortalte mig selv historien lige før med skader og kom tilbage. Og ja. Den har jo været lang. Altså. Jo, jamen det er den ved de fleste, der er 60 år, ligesom jeg er. Jeg spillede ude i en lille klub, og jeg boede i en lille by, hvor min far var brugsuddeler. Og så som U19, der nedlagde vi holdet, der var ikke spillere nok, heller ikke dengang. Og så kom jeg op og spillede C2, og så stod en, der hed Egon Jensen. Ja. Han var yndlingetræner i Randers, og han stod og kiggede på mig, og så blev jeg inviteret ind og spille. Og det passede fint med, at jeg skulle til at gå på gymnasiet i Randers Amts Gymnasium. Og så kom jeg ind og spillede yndlingefodbold det sidste år. Det var lidt senere, man kom ind dengang. Mm. Det sidste år, som i min ungdomstid, kom jeg ind og spillede i Randers Freja under Egon, hvor vi havde en rigtig god sæson og en rigtig god overgang. Ja, og så fortsatte jeg med at gå i skole og spillede så det første år på Danmarksserien i Randers Freja, og så var så heldig, at man ikke sådan købte spillere udefra. Så i mit andet år som senior, så fik jeg chancen i den første kamp, og vil jeg sige, sådan, når jeg husker tilbage, greb den. Og så blev det sådan til et par hundrede kampe for Randers Freja i 80'erne. Mm. Jeg er så glad for, at der er nogen, der kan en gang imellem kommentere det, fordi de fleste, de er nok døde og borte. Så jeg bliver så stolt over, at der er en, der kan huske, da man spillede i 80'erne. Jamen, jeg kan stadigvæk huske det. Jeg kan også huske, når man sad på tribunen, så var der de der puder, der blev smidt rundt med og så videre, ikke? Og købmandskoen i trillebøgerne og så videre. Det var jo, man kan sige, det var egentlig sjovt nok også, da man så spillede første division, da man ikke spillede det allerbedste. Ja. Jeg kan huske, om det hed SAS-ligaen dengang, men spillede den anden division. Det første division, det var bedste række, så anden division. Ja, så anden division, ja. Der kan jeg huske, der kom der stadigvæk mange på stadion og så videre, ikke? Jamen altså, vi havde jo det held dengang. Der var jo ikke andet at interessere sig for. Der var 3-4 kampe om året i fjernsynet, og dem skulle jeg jo altid se. Det var sent om aftenen. Ja. Det var sådan noget som FA Cup og den danske pokalfinale i Europacupen på Vesterhold. Ja. Der var 3-4 kampe om året, ikke? Ja. Og ellers var det jo på stadion og være lokal. Der var også de store arbejdspladser dengang. Det var nok vigtigt for mange at komme ud og være en del af det sociale. Det var at kunne tale med om mandagen på arbejde, hvordan det nu var gået, ikke? Og hvis man var rigtig heldig, så kom man jo i avisen i Jyllandsposten eller i Randers Amts Avis. Der var jo ikke TV og andet dengang. Så det var nogle andre forhold, der gjorde, at der kom mange tilskuere. Og så er det sjovt nok, altså det er fodboldglade familie. Vi har brødrene Bundgaard. Nu var Lars Elstrup, kom du så også til at spille med, ikke? Ja. Altså to fra samme guld, kan man sige, ikke? Ja, det kan det. Ja. Det gjorde jeg jo der midt i. Han er halvanden år yngre end jeg, og 2 år gange yngre, så han kom jo op og var med. Og i starten, der var jeg jo hans storebror, så blev vi brødrene, og til sidst, så blev jeg Lars Elstrups lillebror. Ja. Og jeg overgik ikke til sidst at sige, at jeg var hans storebror. Men jeg blev meget hurtigt Lars Elstrups bror. Og det var jeg selvfølgelig stolt af, fordi han gennemgik jo en anden karriere, end jeg gjorde. Ja. Du stopper også knæ og så videre, kan ikke holde til det mere, og så har du selvfølgelig også en rejse efterfølgende inden for fodbolden. Ja. Og vi snakker faktisk lidt om det der med, da du blev opereret i en menisken, du har ingen korsbånd. Nej, jeg... Du vidste jo egentlig ikke. Nej, jeg tror, jeg har mistet det i 1983, i sommeren 83, da jeg spillede i Herning Fremad. Der var de rykket i den bedste række. Ja. Halvdelen af FC Midtjylland i dag, Herning Fremad, var rykket i den bedste række. Det var også der, Brøndby rykkede i deres bedste række. Spiller vi en kamp nede i Silkeborg i sommerpausen. Det hed jo forår og efterår dengang. Og så får jeg en målmand ned over mig, og jeg mærker en enorm smerte. Jeg bliver kørt til på Holstebro sygehus og få pumpet en masse blod ud af knæet, og så fik jeg egentlig bare at vide, at jeg godt tage hjem igen. Og så gik jeg egentlig selv og genoptrænede ved at sparke på en bold, ind mod en bold. Dengang havde man en boldmur. Ja. Så stod jeg og sparkede for at få sådan den psykologiske effekt af at ture og belaste knæet. Mm. Og så rejste jeg hjem og kom i lære i første 84, og startede så op med at spille fodbold i Randers Freja. Ja. Og der spillede jeg i 84, 85, 86, 87, 88 og 89. Ja. 6 år med knæ, der manglede et korsbånd. Heldigvis var min muskulatur åbenbart til det, men i 89, der er 28 år, der kunne det simpelthen ikke holde til at løbe ned på sandbanen mere i opstarten.
i preseason, så vendte jeg så tilbage til der, hvor jeg kom fra IF Fjorden i 1990, så blev spillende træner i CF4. Ja, og det var hyggeligt. Ja, jeg kan sige, at jeg har spillet fodbold på højeste niveau og nærmest laveste niveau. Mm. Og ligesom har også været træner på højeste niveau en kort overgang, og også været træner nærmest på laveste niveau. Så det, jeg har haft hele spændviden der med de gode, glade amatører, og så hvor det virkelig hvor det er professionelt. Hvor er det så sjovest inden? Det er, fordi det kan alle, jo forskelligt. Alle steder har det været sjovt. Ja. Det er jo ikke bare det at vinde, der er sjovt. Altså, det er jo alt muligt andet også. Det hjælper. Det er ret at vinde. Ja. Ikke? Det er så, ja. Det er svært at være sur, når man har vundet. Så, en gammel, dårlig kliché egentlig. Men egentlig har bare nyt at være der, hvor jeg har været. Mm-hmm. Det er sjovt nok også, fordi når du snakker om, nu er du blevet 60 år gammel, at du har jo et kæmpe netværk. Du har blandt andet spillet med Jens Ørregaard og OOP, og der, du har lige sat og nævnt mange af dem der, de der krøfærer, som er der. Ja. Du er jo også, en legende som klubmand i Randers efterhånden, kan man sige. Jeg går ikke og tænker på den måde, men lidt sjovt kan man jo joke med, at de er rigtig dygtige, de søger videre for større jobs. Mm. Så er der også, der ikke er så dygtige. Vi må så blive i jobbet der, hvor vi altid har været. Det kan også godt være, at som jeg sagde engang, jeg er billig i drift. Det er en grund til, at jeg måske ikke er blevet gået med de forskellige sportsdirektører og alt muligt andre, der har været der. I bund og grund prøver jeg bare på hver eneste dag at gøre mit bedste. Og det, jeg kigger ikke for langt ud. Jeg har aldrig søgt nogle jobs nærmest. Jeg er altid sådan blevet prikket på skulderen. Kunne det ikke være en god idé? Mm. Og det blev jeg faktisk. I går var det 14 år siden, jeg blev talentchef. Ja. Jeg blev fuldtidsansat i 2004. Mm. Og i 2008, der blev jeg talentchef. Der blev jeg kaldt ind på kontor til Jacob Nielsen en fredag morgen kl. 8. Og jeg tænkte, hvad skal jeg fyres, eller hvad skal der ske, eller man ved jo aldrig. Og jeg havde ikke fået spurgt om, hvad det var, mødet det gik ud på. Og så sad Benny Rosenqvist og Jacob på kontoret, og Benny havde fået et nyt job. Og så spurgte Jacob, om jeg gerne ville være talentchef. Og så tænkte jeg, puha, det er jo lidt væk fra græsset og ind på kontoret, og det er regneark, og det er budget, ansvarlig for budget, og ansvarlig for træner, ansættelse af træner og alt muligt andet. Og så tænkte jeg, okay, lad mig tage en dag i gangen. Og det er så blevet til 14 år nu, ikke? Mm. Og så sidder vi nu her. Jeg startede sådan næsten alene dengang i 2008, og nu er vi sådan en 12-13 normeret fuldtids. Mm. Cirka 30 trænere på brutoløn, og lige så mange spillere tæt på brutoløn. Mm. På brutoløn, som skal, jeg skal forhandle med, og jeg skal uddanne træner. Og det er jo sådan set et stort job. Og ja. Jobbet er så stort, at hvis jeg skulle have søgt det dengang, så har jeg ikke gjort det. Jeg har ikke følt, jeg var dygtig nok. Mm. Så jeg har sådan prøvet at lære det step for step, gennem rigtig mange år. Fordi der hvor er utrolig meget, der ikke handler om fodbold. Lige præcis. Også hvor klubben den egentlig var, så har du egentlig været med jeg, til jeg har bare vokset med. Jeg har bare været vokset med. Men det virker også, Peter, hvis jeg må afbryde dig. Altså, du siger, at du har aldrig prøvet lige at søge væk osv., fordi du virker også som den klubmand, der skal have hjertet med, for du kan yde. Ja, jamen det er klart. Hvis ikke du går hvis man går på arbejde bare for at hæve sin løn, så har man det jo ikke sjovt. Nej. Så der er mange, der siger, at du må have et godt job, fordi at, det er din interesse. Mm. Så jeg håber da også, at du har et godt job, hvor du har interesse, siger jeg så. Men det er ligesom, når det er fodbold, så er det ligesom din fritidsinteresse og så videre, der er blevet til dit job. Og det må jeg sige ja til. Det har været godt. Og det har været meget, der har været meget i de 14 år, der er utrolig mange forandringer. Altså, der sker meget, mange ting. Mm. Og jeg har også haft forskellige jobs inden for de 14 år, så var jeg jo lige assistent for Ove Christensen, og så har jeg været reserveholdstræner og A-plus-træner, hvor jeg træner de prioriterede, de bedste ungdomsspillere, dem træner individuelt og sådan nogle ting. Lige nu er jeg head of coaching udover at talentchef, det vil sige, at jeg uddanner, træner og superviserer trænerne ved at overvære deres træning og komme med gode råd til, hvordan vi hele tiden kan udvikle os. Er der ikke nogen ting i jobbet, som du er lidt træt af, fordi du er jo fodboldmanden, du er jo fodboldnørden. Det lyder fuldstændig vanvittigt, jeg har ikke sagt til ret mange. Jeg ville være træt af, hvis jeg skulle være træner. Ja. Det har jeg prøvet nok. Jeg er egentlig glad for at være leder, uden jeg egentlig prøver det der med leder at gøre. Jeg gør ikke sådan ikke meget. Jeg skal ikke have styring på alt. Jeg uddelegerer og sørger for, at alle løfter i flok. Og det ved folk godt. De ved også godt, hvad jeg kan og hvad jeg ikke kan. Der er mange ting, jeg ikke kan. Det ved jeg. Det behøver jeg ikke at sige til folk på. Så hjælper de mig med det, hvor jeg synes, det er ikke så godt. Jeg siger til og sådan noget, der dykker ned på side 2 allerede der. Så er det klart, så skal jeg folk til at hjælpe mig. Og det har jeg. Jeg hjælper dem så der, hvor jeg kan hjælpe.
stemme. Ikke? Men sådan er det jo også som fodboldspiller. Du skal kende dine svage sider og dine styrker. Ja, det, folk kender hurtigt mig. Mm. Hvad jeg kan, hvad jeg ikke kan. Altså man kan sige, fodbold for eksempel, det er jo også på den måde med de her talenter, der kommer ind, det er jo en dannelsesinstitution, der er agt ligesom skole. Det er jo en uddannelse, man får for dem, der ikke lykkes, kan man sige. Og det er vi rigtig dårlige til at fortælle om, den dannelse. Det er jo en kunst i dag at kan arbejde i teams og give hinanden plads og forstå hinanden og den forskellighed, der er på et hold, hvor der er 16-18 i en trup eller 20. Og jeg kan også huske, at på et tidspunkt, der fandt jeg arbejde til nogle af vores spillere, da vi havde anden divisionsholdet, og de lige skulle have et sabbatår, så var med til at finde arbejde. Jeg talte som de arbejdspladser, hvor jeg sådan fandt, der var 2-3 stykker, hvor de siger, jamen dem, der kommer ud fra dig, de er anderledes end dem, der kommer lige fra gaden. De er fleksible, de kan tage imod besked, de er effektive på deres arbejdsplads. Så det var jeg meget stolt over, at men det glemmer man lige at fortælle lidt om, at det uddanner vi dem også som. Og det skolen kalder det hele menneske, at de har en god uddannelse. Vi har et godt samarbejde med skolerne. Vi har nogle gode trænere, som forstår og anerkender spillerne. Vi rammer jo ved siden af en gang imellem, det er klart. Det er ikke alle, der er tilfreds, men hovedparten skulle jo gerne være så tilfreds, at de taler pænt om Randers, når de en dag flytter herfra. Altså, du er også en, der deler vandene lidt ude i omegnsklubberne. Når nu Peter han kommer, så vil han jo tage nogle af vores talenter. Heldigvis er det blevet sådan, at nu er det ikke mig med. Det er Claus Stenum, som har ATK Plus, det der topcenter, hvor vi træner de bedste spillere i området i U10, 11, 12 hver fredag, og så spiller de ude i deres klub. Det der en gang, altså det hedder jo scouting og rekruttering, ikke? Det hedder noget andet engang, men det sker jo i samarbejde med klubberne, og klubberne forstår jo også godt, når der er nogen, der har et ekstraordinært talent, så skal det jo, som man bliver det talent, der forpligter, så skal det også prøves af. Ja. Og så plejer vi altid, og det er jo beskrevet i dag, alt er beskrevet ved det, vi går og laver, altså har vi exit-samtaler med dem den dag, hvor det ikke måske lykkes mere, der er en, der overhalede en af spillerne, eller hvad det måtte være. Jamen det taler vi allerede om, når de kommer ind. Hvad nu, hvis det går galt? Hvad nu, hvis du savner dine kammerater? Hvad nu, hvis der er en, der bliver bedre? Hvad nu, hvis du bliver skadet og kommer tilbage, og der er en anden? Det har man jo en snak om, og det fyldte rigtig meget før i tiden. Det fylder ikke så meget mere. Nej. Men det er jo det, der er det sværeste ved jobbet. Det er, når man skal sige noget til en spiller og spillerens forældre, som de ikke egentlig ønsker at høre. Ja. Det er det sværeste ved jobbet. Mm. Der plejer jeg at tage tidlig hjem. Altså når vi sådan har skulle vurdere, når vi udtager til morgentræning i 7. klasse, der er 16 ønsker, der vi måske optager 12, så skal sige nej til 4. Så tager jeg tidlig hjem den dag, og tager et glas rødvin og går tidlig i seng, fordi det tror man ikke, men det er faktisk kort at skal meddele de 4. Man ved lige nøjagtigt, hvad de går og håber på. De har den samme drøm som de andre. Ja, det er en hård del af det, men det er også en del, der er vendt. Altså, man bliver nødt til at kan sige sandheden og stå ved den, men det er da ikke let. Nej. Og det bliver aldrig let. Men det er også sjovt i fodbolden, det her. Ja. Fordi vi har for eksempel en Jonas Bager, vi har en Nikolaj Brock, vi har en Nikolaj Poulsen for eksempel, som alle måske ikke har stået i første række, men som har arbejdet sig forbi talenter. Ja, altså, og selvfølgelig har de også været i besiddelse af talent. Ja, men det er rigtigt. Det er aldrig dumt at være en nummer 2 i en gruppe. Man er sjældent det nummer 18, eller dem, der ligger i andenhåndstruppen, der lige overhaler nummer 1, 2 og 3 i førstehåndstruppen. Der skulle nettet gerne være så finmasket, at man via god scouting, og man med god jagttagelse og mange træninger får de bedste. Og selvfølgelig kan der godt være nogen, der overhaler, men så kommer de jo op i førstehåndstruppen, hvis der er nogen på anden hold eller andre steder ude i klubben, der kommer ind lidt senere, fordi de måske er future-spillere. Ja. Det vil sige, at de er ikke kommet i vækst, og de ikke er der, hvor deres jævnaldrende er. Jamen, så er det klart, så kan det godt være, at der er nogen, der kommer der fra baghjul. Og det ser vi også på landsholdene, at U16 og U17 landsholdene, der kommer nogen fra baghjul, og lige pludselig, når det bliver U18-19, så kan halvdelen af holdet være skiftet ud. Ja, det er en god historie. Det er ikke engang bare en historie, det er faktisk data. Altså, jeg var til sådan et seminar i København, hvor man har lavet forsket i det. Og der er rigtig mange af dem, der er store og stærke født i januar, februar, marts, første kvartal. De bliver overhalet senere af andre, som er bagpå, og som man holder øje med. Ja. Det er ikke nogen skam at komme med som 16. Det er ikke det, jeg siger, men man skal aldrig give op. Nu har vi lige fået udtaget Laurits Ravn Pedersen.
til U17-landsholdet, og det er svært at komme med, fordi det er et turneringsår inden for DBU. Mm. Og der holder man lidt fast i rent taktik i dem, man har udtaget som U16 og forberedt til U17. Men nu var der et afbud, og så kommer han med, og det er stort. Og nu skal han så gribe chancen med 3 kampe op i Norge her i, ja, i den her uge, faktisk. Ja. Så, og næste uge. Så, og vi har også fået andre. Vi har fået Philip, vores future-spiller, at komme med på landshold. Mads Engård kom med senere hen. Vi har Oliver Bjerm, der lige har fået en 2-årig kontrakt der, med førsteholdet, som kom senere med. Kasper Høgh i sin tid kom lidt senere med. Så vi kan godt, vi prøver at være tålmodige. Man kan jo godt mærke på dig, det er dine drenge, også når du sidder inde på stadion og egentlig ser, hvor meget talentsektoren har leveret til Superliga-truppen. Ja, så ja, mine drenge og mine drenge, det er det faktisk ikke. Altså, det er vores. Altså, jeg har jo Jeg sørger for at være med til at få dem ind, altså scout og tage de første indledende samtaler. Jeg laver kontrakter med dem og så videre, og fortæller dem, hvor de er henne og hjælper dem. Men ellers er det jo trænerne, der er tæt på. Det er specialisterne. Det er jo transitionstrænerne, Ralf, som går og træner med dem individuelt. Det er trænerne, assistenterne nede på banen. Det er førsteholdstrænerne, når de kommer med der. De har, trænerne har, at er for mig at se den vigtigste person i en klub. Så kan vi tale om de frivillige og fans og alt muligt andet. Alt hører med dem nede på kontoret og hvad der ellers måtte være. Men trænerne, det er de vigtigste personer, for det er dem, der er tættest på spillerne. Det er dem, der har værdi. Du bare spørger håndbold, de har, altså i fodbold, der lige pludselig har nogle spillere, du kan sælge. Ikke? Og, så det er dem, som er vigtige. Det er trænerne. Ja. Jeg er der sådan for at understøtte og hjælpe, men jeg er jo ikke tæt på spillerne, som trænerne er. Ja. Så trænerne er vigtige. Men man kan vente med at sige, at da du starter som talentchef, ja, der har du ligesom fat i alle trådene. Ja. Nu er klubben vokset, så du kan begynde at slippe nogle af tråden og egentlig være. Det kan jeg. Ja. Og det kan jeg gøre med god samvittighed, fordi der, hvor jeg skal lykkes, det er jo at få ansat nogle trænere, som kan hjælpe klubben og spillerne, hele organisationen, til at udvikle nogle spillere, så det bliver endnu bedre. Ja. Fordi det bliver svært og svært. Ja. Og komme på førsteholdet. Altså, vi skal hele tiden følge med tiden og udvikle det, spillerne op til, og det kræver gode trænere. Men jeg ved også, du plejer at sige, fordi at nu sidder du også Formel 1, der er noget, der hedder best of the rest. Ja, Det er noget, du sammenligner Randers FC med, ikke? Ja, det kan du sige. Altså, nu havde vi en sæson her, hvor vi sådan samlet set i rent pointmæssigt i uge 15, 17, 19, de tre landsdækkende ungdomsturneringer, der bliver vi nummer 6 sammenlagt. Vi ender 50 point foran AGF, 50 point foran Esbjerg, 53 point foran AB, 61 point foran Sønderjyske, som egentlig tog vores plads i 2018 i det bedste selskab, hvor vi lige måtte ned et år og spille i den næstbedste række. Er det et mål i sig selv at vinde alle de kampe? Nej, det har vi heller ikke gjort, men det er facts, at vi ligger der. Og så siger jeg så, de bedste 6, jamen, så må man komme ind i de 3 teams, så vi kommer ind i en af de biler i Formel 1. Ja, ja. Så vi en gang. Så, ja. Og det har jeg også sagt her til en briefing i går, hvor vi havde det første morgenmøde efter sommerferien, hvor jeg siger, det bliver ikke let at efterfølge sidste sæson, for det var vanvittigt, at vi kan blive nummer 5 med vores U17, nummer 6 med vores U15, og så nummer 7. Lyngby scorer nærmest i sidste minut, og gør, at vi ikke bliver nummer 6 der. Så det er rigtig, rigtig, det var en flot sæson, rent pointmæssigt. Og så kan man så sige, jamen, udvikler vi så spillere? Ja, det gør vi så samtidig med. Så det er det vigtigste, det er at udvikle spillere op til førsteholdet. Lige præcis den her udvikling, fordi det er jo det her, men nu snakker du igen om med point og så videre, ja, og så videre. Det er vel vigtigt også bare at udvikle spillerne. Ja. Altså der må man godt tabe kampe, hvis man laver noget af det. Det må du godt, men hvis vi tabte alle kampe hver gang, og så vi begynder at scoute på Sjælland og andre steder, tro mig, alle de kigger lige på, hvor ligger vi henne i tabellen. Og det held og den dygtighed, vi har haft, det er det seneste år, hvor vi har været sådan dygtigere, end vi har været tidligere, og få nogen fra Sjælland, København, helt til det mørke Jylland og Anders, har gjort, at vores førstehold har fået virkelig god omtale. I den tid, hvor jeg fik scoutet nogle spillere i København. Så førsteholdet er jo ligesom ansigtet udadtil. Og så kan vi så, når vi inviterer dem ind, vise dem, hvordan vores Randers Sports College er, og skolerne, hvor ligger de henne af, og hvordan bliver en hverdag i Randers, hvis de kommer. Men hvis førsteholdet spillede i den tredje bedste række, eller de ikke spillede og fik særlig god attention, ja, så er det jo lidt sværere. Men man kan sige,
Søren P., han snakker altid omkring det her med det sportslige budget, for eksempel, at der er vi til en 9. og 10. plads i Superligaen. Ja. Vi overpræsterer i forhold til budget. Ja. Når du er best of the rest, sammen med talentsektoren i Randers FC, hvad er det, der gør jer så gode? Der er sådan en licens, ja, jo, men der er en licensrangering, hvor vi får og bliver målt på 7 forskellige parametre. Og der skal vi sådan, vi ligger nummer 10 i Danmark på den licensrangering. Det er jo noget med, at der kommer nogle auditører for DBU, og så interviewer de alle mulige spillere og ledere i klubben. Og så skal de bagefter til et eller andet udvalg, så skal de sådan indrapportere, hvad de har oplevet i Randers. Der ligger vi nummer 10. Så når vi så bliver sammenlagt nummer 6, kan vi sige, så er vi jo overpræsteret. Så spørger du så, hvad er det, der har gjort det? Jamen, gode spillere skal vi også lige huske at rose, men vi får også topkarakter inden for det, som hvor trænerne er involveret. Altså, der får vi højt niveau. Det er det højeste, man kan få. Så vi har en kontinuitet. Trænerne imellem, spillerne, når de er oppe og træner med længere oppe i systemet, der har vi nogle helt faste procedurer for, at de træner, især når de kommer op efter U15. Man kører jo enkelt overgang fra U15 og ned, men lige pludselig bliver det jo U16-17, der skal være sammen, og U18 og U19 i U19-ligaen. Så det er lige pludselig 2 overgange, men de kender hinanden og lærer hinanden at kende hele vejen nedefra. Så der er en kontinuitet på som trænerne, der skal hjælpe med at sige, nu har vi en ekstra, vi har en spiller, der godt kunne trænge til, gør det lidt for godt og har det lidt for let på 15, man skal op og have udfordringer på 17 med at træne med, jamen så taler trænerne sammen, og vi har fast procedure omkring det, og faste strukturer i møderne. Og så der er jo ikke noget, der sådan er tilfældigt mere. Så ved jeg, at OB, de giver den lidt gas nu. De har jo haft en elendig sæson på ungdomssiden, og lige fået en ny talentchef. Jeg ved, at de køber spillere ind. Så jeg ved godt, at den der afstand på 53 point ned til OB, den kan jo hedde 0 næste år, eller de kan gå foran os. Det burde de. De burde jo ligge foran. AGF med deres potentiale burde ligge foran. Esbjerg med deres potentiale burde ligge foran os. Ikke? Men det vi gør, det er, at vi sørger for at holde næsen i sporet, og sørger for, hvad kan vi kigge på os selv. Det vi kan gøre noget ved. Det gør vi. Vi kigger ikke på de andre, men man kan bare lave en status en gang imellem hele år. Hvor ligger vi henne i? Og så videre. Hvordan kan vi så hele tiden udvikle vores setup? Så det gør vi. Det tænker vi på hver dag. Ja. Hvordan det kan blive bedre. Hvordan scouter man en god fodboldspiller, en ungdomsspiller? Jamen altså, det er jo lidt med venstre hånd. I min stillingsbeskrivelse står der ikke, at jeg er scout, men jeg kigger lidt på for U15 og opad, og de skal gerne gå i 9. klasse og være fyldt 15, før vi kan flytte dem ind på Randers Sports College. Så vi skal sikre os, når vi scouter nogen, de er dygtige til at gå i skole. Men det kommer så i processen senere, men det vi gør, det er, at vi har noget, der hedder Y-Scout. Der kan man sidde og kigge spillerne. Og på et tidspunkt siger jeg, at vi prøver at kigge på angriber. Vi skal næste års tid, der skal vi have 3 angriber ind. Ja. Og der fik vi så Alexander Simmelhag ind i årgang 05, som nu er taget til FCK. Så fik vi en 06 ind for Roskilde, ligesom Alexander Simmelhag var. Og så Asger havde han. Og så fik vi Gustav Holm ind, som var fra Helsingør. Og de er alle sammen topscorer i deres klubber. Og lavede rigtig, rigtig mange mål. Dem fik vi så til Randers. Så vi havde en i 04, en 05, 06. Så lige pludselig tænkte jeg lidt, nu skal vi prøve at kigge på venstrebenspillere, fordi der var ikke så mange venstrebenspillere i klubben, vi ville gerne have flere. Der fik vi så Villas fra B93, Villas Vest, som spiller med på reservehold mod godt Silberhold i år, og gjorde det rigtig godt, efter da jeg spillede mod Lysing i fredag aften, fuld tid, på U19. Så fik vi, så lige pludselig, så det stopper, nu har vi fået en for Østerbro, en stopper, Jeppe Kusk, lillebror, som jo har spillet U19 og skal spille U20 på U19-hold, og er tæt på førstehold. Og så fik vi en der kommer fra B93, som også er kommet til. Og sådan kigger jeg lidt på, hvad er det, vi mangler nogle typer. Og så kigger jeg på, hvem kommer ind igennem til vores første hold. Og det er sådan lige så mange for lokalområdet, som det er udefra. Ja. Så det er sådan en god blanding. Men hvad er nemmest at lave? Hvis du skal lave en spiller til første hold, og hvad er strategien hvor mange skal du bidrage med? Jo, men altså i forhold til... altså der er jo en strategi, og vi skal levere 2 op hver år, fodboldspillere. Det er mange. Hvis ikke der er noget omsætning op, så bliver det jo hurtigt fyldt op med egne spillere. Og det er nok utopi at tro, at vi bare sådan kan have en trup med egne spillere. Der skal være 30%. Det er en god balance. Det har vi haft til
lidt over. Nu Jonas Dagir skal så ud og prøve sig i Hillerød, så er der lige pludselig en væk, og man ved jo aldrig i transfervinduet, hvad der sker. Men der er sådan, så skal vi spille tre spillere, der skal spille fuld tid, eller det, der svarer til 270 minutter hver kamp. Den er lidt svær nu. Men nu sidste gang med OB, så sidder jeg jo og glæder mig over. For det første, så glæder jeg mig over som klubmand, at førstehold vinder. Det næste, så glæder jeg mig over, det er, hvis de vinder med nogle af de talenter, vi har haft med at gøre. Og da vi kommer ind og sætter turbo mod, så lige pludselig spiller der fem af vores egen. Ja. Altså, der er vores målmand, så heldigvis har været bedste mand i første tre kampe. Det har givet os tre point. Men så lige pludselig, når vi sætter tempo på, og mod OB, som er så stor en klub, som det er, ja. Så at vi så spiller med fem af vores egen. Det kan jeg jo godt lide. Ja. Vi fører 3-0 i går mod Silkeborg, der er vanvittigt dygtig i reserveholden, og 9 i starten. Kun Jesper Lauritsen og Kamara er ikke egenavl eller homegrown players. Mm. Og alligevel spiller vi godt mod dem, så længe vi har kræfter. Og. Det er jo også stolt. Så ude i AGF, der er også lige pludselig 5 af vores egne, der kæmper en kamp. En hård kamp. AGF, de spillede godt på dagen, og men vi har 5. Det er jo det, jeg glæder mig over, at vi så får det der. Altså, jeg har jo ikke glædet mig så meget over, hvis vi tabte 1-0 til sidst, og der var 5. Så vores talenter skal gerne lære, at når de er med, skal også kigge point. Ja. Men det var det, som jeg sagde før. Dine det er en hård en. Nu siger så, at det er vores drenge. Ja, det er vores drenge. Man kan godt mærke, at de betyder noget for dig. Jamen, det er helt vildt. Altså, nogle gange så, ja, meget. Men omvendt, så skal jeg gå fra, at det er vores drenge til, at det bliver Thomas Bergs drenge. Ja. Det er ham, der skal transformere deres talent, kan man sige. Ja, så det jeg egentlig tænker, det er, at vi kæmper en hård kamp for at kunne levere en palette af en 3-4-5 spillere, som de kan følge et par år. Og så er det jo dem, der peger ud og siger, selvfølgelig spørger de og så videre, men det er jo dem, der skal vurdere, hvad mangler vi? Hvor er timingen henne? Mm. Altså, vi kan jo ikke have 7 målmænd i truppen, hvis der lige er nogle gode målmænd, eller 5 venstrebenet. Så timing skal også være i orden, når de unge de kommer op. Mm. Men det er Thomas Berg, Rasmus Berlesen, Søren Pedersen, Mads Agesen osv., også i fællesskab på møderne. Jeg giver selvfølgelig mit besøg. Jeg kæmper meget for Oliver Bjerrum Jensen, men det skal jo være Thomas Bergs projekt, og så videre. Så det er præcis. Jeg deler ud normalt og siger, nu må I vælge. Ikke? Og nogle gange ser det dem også og så bliver det deres spillere. Dem tilbage igen fra andre klubber. Sådan er det jo også nogle gange, man holder øje. Sådan kan det også gøre. Og det sagde jeg også i sin tid. Jeg sagde også, at vi kommer til at det, jeg kalder overskudsproducere. Det kan jo godt være, at vi får spillere op, der er gode, og måske bedre end før, bedre end nogen, der er kommet op, men timingen er bare forkert. Mm. Og så må de ud og lige og få lidt hår på brystet, og så komme tilbage. Når man kigger mod Aarhus for eksempel, så er der jo mange, mange divisionsklubber derude. Ja. Kunne det være gavnligt for Randers for eksempel at have et 3. divisionshold eller et eller andet i byen til U19-spillere, som du siger farvel til mange gange? Det kunne det godt. Man kan også vælge den vej, vi går og siger, at vi sender dem ud, og så holder vi øje med dem, og så kan vi tage dem hjem igen. Brock, det var et salg. Ja. Edgar, det var mere, han skulle ud og prøve at have spilletid fast. Mm. Nybo, han fik fast spilletid, og så kommet tilbage. Og Ries, Alexander Nybo, målmand. Jo, og ja, Emil Ries var jo blevet solgt til Derby, jeg var selv med derovre. Ja. Kæmpe klub. Det tror man jo ikke, nu er de den tredje bedste række, men det er jo en stor klub. Og så kan man tage dem tilbage, og så fyre dem af. Jeg tror, måske det er den bedste måde. Man kan også godt lege dem ud en gang imellem. Vi legede Kasper Høgh ud til Island, og så godt nok lidt skadet og sådan noget. Men vi har også leget andre spillere ud, og så kan man tage dem hjem igen. Ja. Det kunne man godt gøre. Men du bliver i hvert fald i Randers FC mange år fremover. Det ved man jo aldrig. Der var noget, der hedder Right to Dream i sin tid, ikke? I 2018, og der kommer nogen, der vil smide mange millioner i. Ja. Jeg har altid haft respekt for dem, der smider penge i, at de er også altid forstået, de skal også have lov at bestemme. Ja. For de kan jo bestemme hvad som helst. Mm. Så hvis det står til mig, så er jeg herinde en 10 år endnu. Godt. Peter, jeg vil sige tusind tak for snakken, og held og lykke stadigvæk med projektet, Randers FC. Jo, tak.